Hvor vildt ville det være, hvis man bare kunne tegne et spil eller en hjemmeside, og 1 minut senere havde kunstig intelligens gjort ens tegning til virkelighed? Det er faktisk muligt nu, og her er 3 små eksempler. Jeg er meget optaget af, hvordan kunstig intelligens kan bruges i undervisningssammenhænge, og det her kan blive et vildt redskab i både lærers og elevers værktøjskasse. Jeg kan tegne et spil, hvor eleven skal få en slange til at spise tal fra det mindste til det største, og jeg kan gøre det uden at skulle skrive eller forstå den programmeringskode, som får det til at virke. Det kræver et par forsøg, men hver gang der er en fejl, skriver jeg bare, hvad der skal rettes og beder den prøve igen. Forestil jer, hvordan lærere kan bruge denne teknologi til på et øjeblik at lave et spil, som kan underbygge elevernes læring. Lad os lige prøve noget helt andet. Jeg laver et billede af en hjemmeside i Midjourney. Så sætter jeg billedet ind på mit canvas og trykker på Make Real. Et øjeblik senere har jeg så en HTML-version af mit billede med knapper, der virker. Lad os prøve at lave et andet spil. Jeg elsker pingpong. Vi tegner et par kasser og en bold og trykker på Make Real. Okay, det virker, men jeg kan ikke styre spillet, så jeg tegner nogle piletaster og prøver igen. Så skal der spilles pingpong. Husk, det her er det dårligste teknologien nogensinde bliver. Forestil dig, hvad vi så kan om et år.